Hvad så alle sammen, og velkommen til en video, jeg har set frem til at lave i rigtig lang tid. Med kun en måned tilbage, inden det længe ventede FIFA 17 udkommer, så har EA valgt at løfte sløret for top 50 rating i spillet. Men selvfølgelig, EA er ikke helt gavmild, så det giver os kun lige et par spillere ad gangen. Så i den her video kommer vi altså kun til at tage et kig på dem, der ligger mellem nummer 31 og 50 i ratingsystemet. Og jeg krydser selvfølgelig ligesom alle de andre over fingre for, at der ligger nogle gode kort her iblandt, men ellers så ser jeg selvfølgelig frem til, hvem der ellers er i top 30, men det finder vi selvfølgelig først ud af i nogle senere videoer. Den første spiller vi tager kig på, det er Blaise Matuidi. Han er så nummer 50. Han er 86 rated. Okay, så Matuidi har et godt kort ligesom sidste år. Selvom man ikke har nogen stats, der nærmer sig 86. 83 defending og 84 physical. Det siger også, at det gør ham til en god, stærk, sådan defensiv spiller. Det undrer mig måske lidt, at han er opgraderet med 2, hvad jeg kan forstå på PS, altså sådan ud fra PSG's sæson. Så havde han ikke den bedste sæson. Og så en opgradering på 2, og hans kort ser ikke meget bedre ud i forhold til sidste år. Han er blevet lidt hurtigere, måske også lidt bedre på bolden. Men 86 rated til Matuidi, der helt sikkert bliver brugt rigtig, rigtig meget. Der er både fransk, god mulighed i hybrid, og selvfølgelig PSG. Der er gode muligheder der, både offensivt og defensivt, og så kan han ligesom forbinde de her links. Oh my god, oh my god, vi har Marcelo på 4 stjerner, finder. Nummer 49, det er altså Marcelo, han har 84 dribling, 82 defending, han er også stadig stærk, afleverer også til 80. Han er af en eller anden grund kun 79 pace. Jeg troede faktisk, Marcelo han var hurtigere. Men 4 stjerner finder, 4 stjerner svag fod. Nummer 49, Marcelo. Også 86 rated, de har godt nok været gavmild med deres rating. Altså, især når man tænker på hans højeste stat. Det er 84, og det er dribling, og han er forsvarsspiller. Så ja, det er, især når han har 82 defending, men han er 86 overall. Den forstår jeg måske ikke helt, men fair nok. Så kommer, oh, han er her igen i år selvfølgelig. Han er ikke 4 stjerner finder, så har vi det på plads. Man håber altid, det er ikke fordi han laver finder. Men EA's beskrivelse, den passer meget godt. Pace, pace og pace. Det er selvfølgelig Pierre-Emerick Aubameyang. 86 rated, altså også en upgrade. Det er selvfølgelig fuldt fortjent. Masser af mål for Dortmund i forrige sæson. Stadigvæk hurtigt. Stadigvæk de der forfærdelige gode work rates. Han er blevet opgraderet shooting, tror jeg. Dribling, det ligger meget lige. Stadigvæk, det er jo et godt kort, men 96 pace, det er jo det, vi alle sammen kigger på. Ingen 4 stjerner finder. Jeg havde håbet lidt, men så alligevel ikke helt. Interessant. Vi er nede ved nummer 47. Dimitri Payet, 86 rated. Dog er han venstre kant. Jeg er ikke helt overrasket, det er han spillet rimelig meget. 77 pace. Ja, okay, så hurtig er han heller ikke. 78 shooting. Okay, når man kigger på hans passing, den er høj. Så går jeg ud fra frispark, det ligger under passing. Ellers så ligner det meget et af hans højest rated. Hvad hedder det, inform sidste år. Måske også hans team of the season. Minder lidt om det her kort. 4-4 i weak foot og skills, eller sit kort, der havde været perfekt på cam. Men desværre så er han altså kant. Men 86 rated, det må være det højeste West Ham har set i meget lang tid. Nummer 46, det er Arjen Robben. Han er altså nedgraderet en del i pace. Lå han ikke på 90 sidste år, nu er han 86. Stadigvæk god shooting, dribling og alt det der. Skillsene, de er der heldigvis også stadigvæk. Weak footen stadigvæk 2. Egentlig Robben, han ligner lidt, hvad vi forventer, at Robben han skal gøre. Han er blevet lidt langsommere, det ved jeg ikke, om han også er i virkeligheden. Ellers er det nogenlunde det samme kort, som vi så sidste år. Lidt ligesom det her kort, det er en opgradering på 1, jeg tror han rammer sig 86 rated. Skud, dribling og aflevere, det er altså begge, eller alle sammen på 85. Så ja, han bliver jo endnu en gang en fantastisk cam, især hvis hans stamina bliver bedre, for det var ikke god i år. Pace, det er nogenlunde det samme kort som sidste år. Vi kommer bare videre, Ramos Rodriguez, vi ved hvad han kan. 87 er måske næsten for højt, vil jeg sige, fordi bedre end han har ikke spillet i Real Madrid, men 87. Så går vi videre, David Silva. Okay, han er ubrugelig. Der står jo, han er kendt, det spiller han også meget, men 68 pace. Er David Silva så langsom? Det vil jeg lade jer bestemme. 87 dribling og 87 passing, det kan man ikke tage fra ham. Det er de to ting, han kan. Det er lige for, han kan det bedre end 87. Han er åbenbart ufattelig langsom. Skyder heller ikke så godt, det er fordi han aldrig rigtig skyder. Så stadigvæk en 87 rating til David Silva, det ligger han på stort set hver eneste år. Så han holder sig derop. Karim Benzema har fået en opgradering. 84 i skud, stadig, og så er han 87 overall. Jeg forstår altså ikke de her ratings. Ærligt talt, det ligner det samme kort som sidste år, bare en opgradering. 4-4 i weak foot og skills havde han også sidste år. Bestemt en angriber, man igen kan bruge i hybrids med det franske, og selvfølgelig den spanske liga. Især i draft, og hvad man ellers kan bruge Benzema og sådan noget i. Så et godt kort, især når han lige får et par inform, så han lige kan blive lidt bedre i shooting, lidt hurtigere og sådan noget. Men ellers et stadigvæk fint kort. Vidal, der er ikke rigtig noget, der er ændret. Jeg tror også, han var ved 86 sidste år. Igen overall, han er så tæt på det der klub 80. 77 pace, 79 dribling. Et par inform, så er han klub 4. Så
Det ligner lidt det samme kort som sidste år. Måske han blev lidt sværere og så lidt stærkere på bolden. Det kan jeg ikke rigtig se. Det ligner lidt det samme kort. Vi går videre til Sergio Busquets. Fortjent nok en opgradering. Men igen, når du kigger på kortet 87. Han, også, altså, han var 86 sidste år, tror jeg. Eller 5. Jeg tror, han var 86. Og hans kort ligner ikke et 87 rated kort, når hans 83 i defending, det er det højeste. Og hvad Barcelona spiller har under 80 i hvad hedder det, passing, altså i aflevering, det er næsten sensationelt. Men det har han altså, og det er de første 9 spillere, vi har taget et kig på. Nu skal vi selvfølgelig videre i top 40 til 31, og se hvem vi finder her. De har valgt at give os 2 i 1. Det ved jeg ikke, hvorfor de har givet, men jeg glæder det ikke. Og den første, vi kigger på, det er så Handanovic, plads nummer 40. Så har vi fat i en målmand, der bare har ufattelig høj rating, og han var sindssygt god sidste år, hvor han var 84 rated, så tror jeg, han blev opgraderet til 85. Nu er han oppe på 87, så jeg håber godt nok, at han har haft en god sæson i Inter. Han havde i hvert fald en masse gode informs, og 86 diving, 89 handling og 86 reflekser og position. Det bliver umuligt at score på ham. Så går vi videre her, Mats Hummels, 87, han var vist 86. Igen, det er nogenlunde det samme kort, stadig høj i offensiv, eller i attacking work rate, eller hvad man skal kalde det. Det er egentlig ikke fantastisk. 88 defending, det trækker ham utrolig meget op. Han er ikke bumstark, han er ikke lynhurtig, han står ikke altid det rigtige sted. God på bolden, men Matt Hummels, nej, hvad hedder det, Boateng, han bliver bedre. Han kommer nok også snart, ellers så skal vi have fat i en anden Bayern München-spiller, også stadigvæk fra Tyskland. Det er Thomas Müller, der hvert eneste år har et utroligt højt rated kort, uden at hans kort er specielt godt. Endnu en gang højeste stat, det er 83, ellers har vi 78, 78, 77, 72 og så 46. Og kortet ser stadig ikke godt ud. High work rates. Müller er bare ikke for mig en god ultimate teamspiller. Rigtig god i virkeligheden. Men stadigvæk. Fortjener nok rating. Han skal nok score mål. Nok ikke så meget FIFA, for jeg kommer ikke rigtig til at bruge ham. Så går vi videre. Angel Di Maria. Jeg var faktisk interesseret i, eller spændt på at se, hvilken position han fik. Han har fået højre kant. Det er nok fint nok. Jeg er egentlig lidt ligeglad, fordi han er god på både højre og venstre kant. Han er også god på cam. Det blev højre kant. Så der kan man sige, hvad man vil om det. Stadigvæk 80 stjerner finder, 87 pace og dribling. Det er det samme kort som sidste år. Ikke rigtig noget ændret. Han har også bare holdt sit niveau, kan man sige. Så fortjent kort, og så går vi videre. Fantastisk, vi går videre til Alexis Sanchez. Hvor er det vigtigt. High work rates. Det er rigtigt nok. Han løber sindssygt meget. Men 86 pace, 88 dribling, 82 shooting, stærk kavlever, defender, ikke så meget. Det er egentlig fortjent nok, det der kort. 87. Okay, hvis Hazard han kommer lige nu sådan nedenunder, så er det fortjent, for jeg synes, de er lige gode, i hvert fald især hvis man kigger på sidste sæson. Men ærligt, jeg vil ikke have opgraderet Alexis. Jeg vil have holdt ham på 86, så måske have nedgraderet Hazard til 87. Alexis får en opgradering. Jeg er lidt uenig, men jeg skal ikke bruge mig. Arsenal-fan, velkommen til Alexis. Jeg forhåbentlig brugte dig meget. Nummer 35, det bliver Rakitic, der har fået en opgradering. Og det burde egentlig også være fortjent nok, hans passing 86. Det er lige før, den faktisk kunne være højere. Men stadigvæk Rakitic, 3 stjerner finder, han skal heller ikke have 4. Han er ikke hurtig, han kan ikke rigtig takle. Du kan bruge ham som den der spilstation, ligesom Toni Kroos, til bare kan aflevere og måske drible og skyde en gang imellem. Men ellers så bruger du ham primært i draft for at længe ham op til Messi og Neymar og sådan noget. Så ikke en spiller, jeg kommer til at bruge specielt meget. En spiller, jeg kunne finde på at bruge en del, det er Jan Oblak fra Atletico Madrid, der er 87 rated. Har han virkelig 97 i handling. Okay, han er åbenbart stadig vanvittig. Jeg har set det meste, altså Atletico Madrid indkasserer ingen mål overhovedet. Men det er altså primært på grund af Godin og den anden, altså de der 4 forsvarsspillere. Oblak, han har nogle sindssyge reflekser, synes jeg. Men den er kun 82, modsat hans handling, som er 90. Så interessant kort. Jeg er ikke stor La Liga-fan, kan man sige. Jeg er heller ikke Atletico Madrid-fan, så jeg ved ikke, om 87 det er fair nok. Men vi har stadig ikke set de der andre målmænd, de giver sådan nogen endnu, heldigvis, trods alt. Jeg er spændt på, om de bare har boostet rating utrolig meget for målmanden, for det 87. Oblak, 87. Handanovic, det er højtal. 87. får Bonucci også, og han har i hvert fald forbedret sig markant i forhold til sidste år. Det var sådan nærmest som om, han har overtaget for Chiellini, føler man som den her stjerneforsvarsspiller. Og hans kort, det ser rigtig godt ud. Det er nærmest bedre end Chiellini sidste. Det ligner faktisk bare Chiellinis kort fra sidste år, bortset fra han er højrebenet og ikke venstrebenet, så bare videre. Igen, en spiller, der er hurtig nok, han kan takle, og han er også god nok på bolden, så et godt kort, især hvis han lige får et par inform, som du som regel gør i Italien. David Alaba, central midt. Nej, det blev han ikke. Jeg håbede på det. Han blev altså venstreback. Så ikke central midt, desværre. Et fantastisk kort. Stadigvæk til venstreback er det utroligt godt, men til central midt havde det bare været perfekt. Undtagen selvfølgelig høj attacking work rate, men ja, i hvert fald et venstreback kort. Der ligner det samme som sidste år. Bossefaren har fået en upgrade. Igen,
ja, ligner hans kort 87 rated, det synes jeg ikke, men de er åbenbart gavmilde med deres rating, det kan I se på næste. Det er Hugo Lloris, han er 88 rated, den er og den er interessant. Jeg kan godt gå med til, at han har gode reflekser, Lloris, han skal nok nå de der bolde der, men er han 88 rated? Det synes jeg altså ikke, han er, men det er måske fordi, de ved, at der er kun én målmand, måske to, der kan få en inform hver uge, så derfor så bliver det ligesom nødt til at booste de her ratings, I guess. Det er i hvert fald, det er mit eneste bud på, at de giver Lloris 88, fordi så god er han heller ikke. Han var 85 sidste år, så det er i hvert fald lidt at springe og gå fra 85 til 88. Måske var han 86, det kan jeg altid ikke huske. Men Hugo Lloris nummer 31, det er så den sidste spiller, vi får kigget på i dag. Overhovedet så ligner det, at hvis jeg skal give min endelige vurdering, at EA har været utrolig gavmild med ratings, og kortene de ser rigtig gode ud. Men hvis man skal kigge på de forskellige kort, og så sammenligne med deres rating ud fra stats, så er de meget gavmild med tallene, fordi jeg synes for eksempel ikke, hvis man tog at kigge for eksempel Müller, jeg synes ikke, han ligner en 87 rated. Jeg synes heller ikke, at Matuidi ligner en 86 rated, men høje tal, det kan vi jo alle sammen godt lide. Så en lidt anderledes video her på kanalen. Jeg håber virkelig, at du har nydt den, for den har været super sjov at lave, fordi jeg virkelig ser frem til at se, hvad rating de forskellige spillere får. Der er dog en ting, jeg måske håbede på at se. 5 stjerner skillers, de er ikke kommet endnu. Forhåbentlig kan de komme. Se, jeg forventer Neymar og Ronaldo nok har 5 stjerner finder, ellers er der noget fuldstændig galt. Men i hvert fald, vi er nået fra 50 til nummer 31, og måske engang i morgen, måske over morgen, så får vi altså løftet sløret for 30 til 31 til 20, tror jeg, og det får jeg selvfølgelig også lavet en video på, som nok bliver kortere end den her, fordi vi fik kørt både fra 50 ned til 40, og så også fra 40 ned til 31. Så ja, det blev en rimelig lang video, og hvis du godt kunne lide den, og eventuelt gerne vil se at flere af dem her i løbet af den her top 50, så husk at smide en stor like på den her video. Er du ny på kanalen, så husk selvfølgelig også at trykke abonner. Og hvis du er uenig med nogle af de her ratings, eller eventuelt synes, de skal opgraderes eller nedgraderes, så smid en kommentar med det nede i kommentarfeltet, og ellers så var det alt herfra. Vi ses næste gang. Hej hej.